Ida, Luna og Jeanettes fysikprojekt. Vi vil i dag gerne fortælle noget om, hvordan universet opstod. Der er rigtig mange teorier om, hvordan verden opstod. Der er lige fra yin og yang til Big Bang. Den mest udbredte teori er dog Big Bang, den stemmer overens med mange observationer af universet. Vi vil vise en film af Big Bang, som illustrerer, hvordan verden opstod ifølge Big Bang-teorien. Forskerne er dog ikke 100% sikre på denne teori, og man ved ikke, hvorfor det hele eksploderede i starten. Men man ved dog en del fra Big Bang og frem. Hele startede for 13,7 milliarder år siden med, at alle partiklerne ude i universet samlede sig, og det blev meget varmt og tæt. Til sidst blev det så varmt og tæt, at det eksploderede og begyndte at udvide sig. Det gør det stadig den dag i dag. Eftersom partiklerne kom længere og længere væk fra hinanden, begyndte de at køle af. De begyndte at samle sig i små grupper på grund af massetiltrækning. Disse små grupper udviklede sig stille og roligt til planeter, stjerner, galakser, måner og en sol. De kunne blive til planeter, fordi det var så varmt i starten, og da det udvidede sig, blev det koldt og hårdt. Den planet, vi vil tage udgangspunkt i, er Jorden. Jorden kaldes også den blå planet, da den i starten kun var dækket af vand. Stille og roligt blev det dannet fastland på Jorden, og der er forskellige teorier om, hvorfor og hvordan det skete. Så det hele startede altså med, at der var de her tre partikler, neutroner, protoner og elektroner. Og de var altså hovedgrunden til, at universet blev skabt. Da disse partikler blev trykket helt tæt sammen, blev det så varmt, at det hele simpelthen eksploderede. Man ved ikke præcis, hvor varmt det har været, men formentlig varmere end nogle af vores termometer overhovedet kan måle. Efter partiklerne eksploderede, blev det hele større, og det trak sig længere og længere ud. Og samtidig blev det også koldere. Alle partiklerne begyndte at samle sig igen, men denne gang samlede partiklerne sig sammen i mindre grupper, og det blev senere hen til planeterne. Sådan opstod vores planet Jorden også. Og nu vil vi gerne forklare, hvorfor og hvordan der kan liv på Jorden. Det er der nemlig en del gode grunde til. Grunden til, at det netop er Jorden, der er liv på, er fordi den ligger sådan tilpas afstand fra solen, så den har en temperatur, man kan leve i. Det er hverken for koldt eller for varmt. Jorden har et temperatursving på 80 grader, mens Mars har et temperatursving på 160 grader. På Venus er temperaturen i gennemsnit 450 grader både dag og nat. En anden grund til, at det er Jorden, det er fordi vi har atmosfæren. Jorden er i det hele taget bare en hellig planet, og den har alt, hvad man skal bruge for at overleve, og meget mere til. Som sagt ved man ikke præcis, hvordan der kom liv på Jorden, men en af teorierne er, at stoffer blev ramt af lynnedslag, som fik dem til at gå sammen og danne de fleste grundstoffer. Det dannede livet og Jorden, som vi kender den i dag. Denne idé var grund til et eksperiment, som Stanley Miller og Harold Urey lavede i 1953. De fyldte et glas med vand, metan og ammoniak og brint og varmede blandingen op, så gasserne boblede rundt i glasset. Undervejs blev gasserne udsat for lyn, som var små gnister lavede strøm. I eksperimentet blev der skabt en slags molekyler, som for eksempel nogle syre og nogle sukkerstoffer, samt andre molekyler, der skal til for at skabe DNA og RNA. Men der blev ikke fundet hverken DNA eller RNA i sig selv. Forsøget viste altså, at det er rimelig let at skabe byggestenen til liv, men det sidste skridt for at gøre noget levende er der stadig ingen, der har kunnet lave. En anden teori er, at kometer har taget liv med til Jorden. Kometer er rejst fra Jordens dannelse og rester fra Jordens dannelse. De er kaldt de beskidte snebollerne.
De består det meste af is og konisk støv. Forskerne forestiller sig, at jorden i den tidligste barndom blev bombarderet af kometer. Det meste af det vand, vi har i dag, tror vi måske kommer fra disse kometangreb. Måske kan disse kometer også fortælle os noget om, hvordan liv på jorden er opstået. Det kan nemlig godt være, at de her kometer har skabt grundstofferne på liv på jorden. Enkelte forskere mener endda, at kometerne har taget færdigt liv med til jorden. Nye undersøgelser kan vise, om teorien kan passe.